Siden 1994 har den danske projektgruppe Viden for Alle bygget skoler i Etiopiens hovedstad Addis Ababa. Ideen til skolebyggerierne opstod, da gruppens initiativtager Gert Jensen kom hjem efter en rejse til Etiopien. Efter et besøg, jeg var på hernede, der lavede jeg et interview op på en skole, og det her Ukrat Leopard-skolen. Og siger til dem, at jeg kunne nok sende en pakke herned med nogle blyhandler eller noget papir, ligesom andre turister gør, når de er ude at rejse der. Men det stod så stærkt i mit hoved, dengang jeg kom hjem, at jeg samlede en gruppe af 4 personer, og så sagde jeg, lad os prøve at gøre noget stort. Lad os prøve at gøre et eller andet, vil I være med til det? Det ville de godt. Vi samler penge ind på den måde, at det er hovedsageligt danske kunstnere, der har finansieret det igennem årene. Det vil sige, at danske kunstnere har sponsoreret et maleri eller en skulptur, som så er gået på aktion. Hvor mange penge det har givet siden 95? Måske imellem 4-5 millioner. Det her, det var det første byggeri, vi lavede hernede i Etiopien. Som man kan se fra 1997 til 1998. Der byggede vi den skoleblok her. Der kom 500 børn ind. Det vil sige knap 500 børn. 120 hver klasse der. Men nu er det minimeret, så der er knap så mange børn der i dag der. Man må sige nej hver år hernede til omkring 200-300 børn. Ved hver skole i Addis Ababa, der er 260-270 skoler her. Man har simpelthen ikke plads til at få børn ind på til undervisning hernede. What is the lesson now? English? The lesson is chemistry, but some of the subject matter maybe have an interrelationship. I can look that, okay. Yeah, and then you can go on. Okay, the unit for mass that is kilogram and gram. Have a nice day to all. Thank you. Okay. And keep this classroom very clean also. And the mass of the proton is 1.673. Det her, det er biblioteket, som blev bygget i 99 til 2000, og det har betydet utrolig meget for skolen her. Det der navn bibliotek, det havde jeg sådan lidt imod i starten der, men det blev faktisk en bygning, ligesom et forsamlingshus i Danmark, som bliver brugt til undervisningsbrug om dagen der, og hvor de kan holde forældremøder og fødselsdag, død, begravelse. Det bliver også brugt til her. Lad os prøve at gå indenfor. De låner bøger, og man kan se, det er jo bøger af meget høj standard. Mange af bøgerne herinde er kommet også fra Amtscentret i Skanderborg. Den udvikling, der er sket her de sidste 13 år, og den har været kolossal for den her skole. Hvis vi ikke var kommet ind på skolen på det tidspunkt, så var skolen bare gået ned ligesom mange andre skoler hernede. Men vi var sådan kimen til, at andre organisationer kom ind og støttede dem med undervisningsmateriale, som vi så op på biblioteket der. Jamen, hvorfor jeg bygger skoler? Det er jo fordi, at vi tror på, at hvis man gør noget for nogle børn, og de ser nogle gode ting der, så tror jeg på, at de også vil gøre noget, når de bliver voksne. Det er sådan en idé. Og så er der også en anden ting i det. På sådan
et land som Etiopien, som har et spirende demokrati hernede, jamen der er det jo ret vigtigt, at der er nogle børn, der kommer i skole her. Der er masser af skoler hernede, som må afvise børn der.